dåb, konfirmation, bryllup. Mulighederne er mange. Velkommen hos Skovpavillonen i Holsted. Et hyggeligt smørhul i Vestjylland. Tæt på byen. Og så alligevel i naturskønne og idylliske omgivelser, kun et stenkast fra Holsted Å. Skovpavillonen danner de perfekte rammer om jeres næste fest. Der er parkering lige ved døren. Og modtagelsen af gæsterne sker her i receptionen. Miljøet er handicapvenligt, og der er god plads til alle. I de velindrettede festlokaler er bordene dækket flot op til en hyggelig dag. Der er plads til i alt 120 personer hos Skovpavillonen. Menukortet bugner af lækre retter. Og mens du som gæst slapper af med god mad, er der fuld gang i restaurationskøkkenet. Her laves alle vores varierede og veltilberedte menuer, lige fra forretter til natmad. Desuden har restauranten og køkkenet åbent hver onsdag og torsdag, ligesom vi leverer mad ud af huset. Skovpavillonen er for hele familien, og efter en god middag er der mulighed for en tur i det fri. Børnene kan smutte en tur på legepladsen, som ligger lige ved siden af pavillonen. Og de voksne kan nyde omgivelserne, for eksempel med en gåtur i skoven eller langs Holsted Å. Hos Skovpavillonen er nøgleordene natur, hygge og god mad. Og hos os er stemningen altid i top. Kontakt os næste gang I skal have fest. Skovpavillonen. Natur lige vis.